Bismillahirrahmanirrahim. Vi skal til at starte med at gå over til den engelske sektion i bogen til lektion 3. Og lige sætter videoen på pause, og så hvis I lige læser lektion 3 igennem og fortsætter efterfølgende. In this lesson, we learn the use of the definite article L, which corresponds to the English the. When the definite article L is prefixed to a noun, naturally the indefinite article n is dropped. For example, al-baytu, baytun. Okay, meget simpelt. Når det er, vi har et navnord, når det er, vi har en ism, som for eksempel et hus, baytun. Når det er, vi skal gøre den bestemt, så sker der bare det, at vi sætter alif lam foran, ligesom her. Der sker to ting. Den ene er, at vi sætter alif lam foran, og den anden ting, der sker, det er, at den tanwin, der på til sidst, tanwin, det vil sige fathatain, kasratain eller dhammatain. Den tanwin, der på til sidst, i det her tilfælde dhammatain, den bliver fjernet. Så der er dhammatain på her til sidst. To dhamma er der. Vi tager bare en af dhammaerne og fjerner den, så er der en dhamma tilbage. Så der står al-baytu. Al-baytu, det betyder huset. Det er bestemt. Og hvor det er ubestemt, så er det baytun. Så når det er bestemt, så er der alif lam foran, og tanwin er blevet fjernet. Når det er ubestemt, så er der ikke noget alif lam foran, og der er tanwin på til sidst. Arabic has 28 letters. Of these, 14 are called solar letters, and the other 14 are called lunar letters. In the articulation of the solar letters, the tip or the blade of the tongue is involved, as in ta, noon, ra, sin, etc. The tip or the blade of the tongue does not play any part in the articulation of the lunar letters, as in ba, waw, mim, kaf, etc. When alif lam is prefixed to a noun beginning with a solar letter, the lam of the alif lam is assimilated to the solar letter. For example, al-shams, the sun, is pronounced ash-shamsu. No change takes place in writing ash-shamsu. The assimilation is indicated by the shadda on the first letter of the noun. No such assimilation takes place with the lunar letters. For example, al-qamaru, the moon, is pronounced al-qamaru. Okay. Arabisk har 28 bogstaver. Af de her 28 bogstaver, så 14 af dem, de bliver kaldt for solbogstaverne. De bliver kaldt for al-harufu shamsiyah. De resterende 14, de bliver kaldt for månebogstaverne. De bliver kaldt for al-haruful qamariyah. Og når det kommer til al-haruful shamsiyah, når det kommer til solbogstaverne, så skal man huske på, at det er spidsen af tungen, der bliver brugt til at udtale den. Som eksempel bogstaverne ta, nun, ra, sin osv. Spidsen af tungen, den bliver ikke brugt, når det kommer til at udtale månebogstaverne. Så spidsen af tungen, den bliver ikke brugt, når det kommer til at udtale al-haruful qamariyah. Som for eksempel med bogstaverne ba, waw, mim, kaf osv. Når al bliver sat foran et navnord, der begynder med et solbogstav. Når det er, at al bliver sat foran et navnord, der begynder med et solbogstav, så lam, det skal man ignorere. Så som eksempel, så kan I se her. Alif, lam, shin, mim, sin. Shin, shams, det betyder sol, shams. Men shin, det er jo et solbogstav. Så når det er, at der er alif lam på foran et solbogstav, så lam, det skal man ignorere. Lam bliver ignoreret,
Og på det første bogstav i ordet, shin i det her tilfælde, der bliver der sat en shadda på. Så man ignorerer lam, og man sætter en shadda på. Så der kommer til at stå ash-shamsu, ash-shamsu, ash-shamsu. Der står ikke al-shamsu. Fordi det er et solbogstav, så er det ash-shamsu. Når det kommer til månebogstaverne, når det kommer til al-haruf al-qamariyya, som for eksempel bogstav, som for eksempel ordet, som for eksempel qaf i ordet qamar. Når det er, man sætter alif lam på ordet qamar, på qamar, det betyder måne. Når man sætter alif lam på, for at gøre månen bestemt, al-qamaru, al-qamaru, så udtaler man lam. Lam, det ignorerer man ikke. Man siger al-qamaru. Og der bliver ikke sat nogen shadda på qaf. Der bliver ikke sat nogen shadda på månebogstavet. Al-qamaru. I modsætning, når det kommer til solbogstaver, der ignorerer man lam, og der bliver sat shadda på efter lam. Ash-shamsu. Here are some more examples of the assimilation of lam of alif lam to the solar letters. Her er nogle flere eksempler på assimilation af lam i alif lam til solbogstaverne. Al-najmu bliver til an-najmu. Al-rajulu bliver til al-rajulu. Al-diku bliver til ad-diku. Al-samaku bliver til as-samaku. Og det er fordi, at nun, ra, dal, sin, det er alle sammen solbogstaver. Og når det er solbogstaver, så lam før selve ordet, det ignorerer man. Og så sætter man shadda på solbogstavet. Så det er an-najmu, al-rajulu, ad-diku, as-samaku. See the table of lunar and solar letters, page 19 of the Arabic book. Okay, hvis I lige tager et kig på side 19 i den arabiske sektion af bogen, der kan I se månebogstaverne og solbogstaverne. Og det er noget, vi vender tilbage til her om lidt. Note that the a of al is pronounced only when it is not preceded by another word. If it is preceded by a word, it is dropped in pronunciation, though it remains in writing. For example, al-baytu. Here the a is pronounced, but if it is preceded by wa, meaning and, the a is dropped, and the phrase is pronounced wal-baytu, not wa-al-baytu. To indicate this omission in pronunciation, this sign is placed above the hamza. Okay. Til at starte med, hvis I lader som om, at waw ikke er her, og det her tegn der heller ikke, der står bare al-baytu. Al-baytu. En ting, man skal huske på, det er, at al-baytu, det her alif her, man siger selvfølgelig al-baytu, men hvis der kommer et ord før al-baytu, så skal man ignorere det. Så skal man ignorere det fuldstændig. Det bliver stadig skrevet, men man ignorerer det. Så for eksempel, hvis der er et ord før al-baytu, som for eksempel wa, der står wa før al-baytu, så ignorerer man det her alif her. Man sætter det her tegn, som I kan se her ovenpå. Det her tegn, det viser, at det skal ignoreres i det her tilfælde. Og efter man gør det, så tager man waw,
og kobler det sammen med lam, så der står wal-baytu. Der står wal-baytu og ikke wa-al-baytu. The initial vowel a, i, or u, which is omitted when preceded by a word, is called hamzatul wasl. Okay, meget simpelt. Det der bare står, det er, at al-baytu, den der a-lyd, det kan også i andre tilfælde være en i-lyd eller en u-lyd. Men i det her tilfælde er det en a-lyd, al-baytu. Når det er, at der kommer et ord foran, som for eksempel wa, og man så sætter det her tegn på, så det her det bliver kaldt for hamzatul wasl. Hamzatul wasl. The door is open. Døren er åben. Al-babu maftuhun. Al-babu maftuhun. Døren er åben. The pen is broken. Pennen er i stykker. Al-qalamu maksurun. Hvis I gentager efter mig det jeg siger på arabisk. Al-babu maftuhun. Al-qalamu maksurun. Hvis I så går over til side 5. Note. We have learned that the tanween is the indefinite article and it is to be translated as a, for example, baytun, a house. This does not apply to adjectives like maftuhun, open, and maksurun, broken. Okay, meget simpelt. Vi har lært, at tanween, det er det, der gør navneord ubestemte. Og det her med, at tanween gør noget ubestemt, det gælder altså ikke ved adjektiver, som for eksempel maftuhun, som betyder åben, eller maksurun, som betyder i stykker. Så det med, at det gør det ubestemt, det gælder ved navneord. Vocabulary. Nye ord, som I skal lære fra den her lektion af. Hvis I gentager det, som jeg siger på arabisk, for at forbedre jeres udtalelse. Men I skal ikke gentage det, jeg siger på dansk. Fattig, faqirun, rig, ghaniyun, lav, qasirun, høj, tawilun, varmt, harun, koldt, baridun, stående, waqifun, siddende, jalisun, gammel, qadimun, ny, jadidun, langt væk, ba'idun, tæt på, qaribun, beskidt, wasikhun, rent, nadhifun, stor, kabirun, lille, saghirun, tung, thaqilun, let, khafifun. Vand, al-ma'u, papir, al-waraqu, smuk, jamilun, æblet, at-tuffahu, sødt, hulwun, butikken, ad-dukkanu, syg, maridun. Hvis vi så går videre til side 6. På den her side, der er der en oversigt over de opgaver, som man skal lave. De opgaver, der er i bogen, som man skal lave.
og det vil vi bare gå igennem, når vi når til opgaverne. Hvis I nu går over til den arabiske sektion i bogen, til lektion nummer 3, og så fortsætter vi derfra. Side 14, الدرس الثالث, lektion 3. Hvis I til at starte med lige sætter videoen på pause, og lige læser siden igennem, og så fortsætter efterfølgende. Siden her går ud på at kende forskel på, hvornår et navneord er bestemt, og hvornår det er ubestemt. Baytun. Den her ism er ubestemt, fordi der er tanwin på til sidst. Al-baytu. Det er nu blevet bestemt, fordi der er alif lam på til at starte med, og tanwin er blevet fjernet. Der er dhamma tilbage. Kitabun, al-kitabu. Qalamun, al-qalamu. Jamalun, al-jamalu. Baytun, et hus. Al-baytu, huset. Kitabun, en bog. Al-kitabu, bogen. Qalamun, en pen. Al-qalamu, pennen. Jamalun, en kamel. Al-jamalu, kamelen. Al-qalamu maksurun. Pennen er i stykker. Hvis der er nogle ord, som I ikke forstår, så må I gerne skrive den ned under det arabiske. Al-babu maftuhun. Døren er åben. Al-waladu jalisun wal-mudarrisu waqifun. Al-waladu jalisun. Drengen er siddende. Wal-mudarrisu waqifun. Og læreren er stående. Jeg vil nu læse det her op på arabisk og oversætte. Hvis der er nogle ord, som I ikke forstår, så må I gerne skrive dem lige ned under det arabiske. Al-kitabu jadidun wal-qalamu qadimun. Bogen er ny, og pennen er gammel. Al-himaru saghirun wal-hisanu kabirun. Æslet er lille, og hesten er stor. Al-kursiyu maksurun. Stolen er i stykker. Al-mindilu wasikhun. Lomtørklædet er beskidt. Al-ma'u baridun. Vandet er koldt. Det er en hamza, der skal være her. Al-ma'u baridun. Al-qamaru jamilun. Månen er smuk. Al-baytu qaribun wal-masjidu ba'idun. Huset er tæt på, og moskeen er langt væk. Al-hajaru thaqilun wal-waraqu khafifun. Stenen er tung, og papiret er let. Al-labanu harun. Mælken er varm. Al-qamisu nadhifun. Skjorten er ren. Hvis I nu tager og sætter videoen på pause, og så lige skriver det her ned i jeres hæfte fra 1 til 10. Med alle harakat, med alle tegnene. Og når I er færdige med det, så fortsætter I til side 15. Her på side 15, der er der opgaver,
Hvis I til at starte med sætter videoen på pause og laver opgave 1. I skal læse de her ord igennem med korrekt endelse. Så for eksempel her der er det masjidun, og her der er det al-masjidu. Masjidun og al-masjidu. Tanwin på her, fordi det er ubestemt. Tanwin er så fjernet her, fordi det er bestemt, og alif lam er sat på. Så vi skal læse det op, og efterfølgende så skal I tage jeres hæfte og skrive alle de her ord ind med de korrekte tegn på. Hvis I sætter videoen på pause og gør det nu, og så fortsætter efterfølgende. Jeg vil nu gennemgå de her ord, og så kan I se om I gjorde det korrekt. Masjidun, der er tanwin på her. Al-masjidu, dhamma på her. Al-ma'u, dhamma. Ma'un, tanwin, dhammatain er det her, i det her tilfælde. Al-baytu, dhamma. Babun, dhammatain. Qalamun, dhammatain. Al-qalamu, dhamma. الكلب ضمة كلب ضمتين قميص ضمتين ولد ضمتين الحجر ضمة الولد ضمة حمار ضمتين الحمار ضمة الحصان ضمة حصان ضمتين. Okay, så hver gang der er alif lam på, så er det bare en dhamma, og hver gang der ikke er alif lam på, hver gang det er ubestemt, så er der tanwin på. Så er der tanwin på. Dhammatain i alle de her tilfælde. Når I er færdige med at rette jeres fejl i opgave 1, hvis I har nogle fejl, så skal I gå videre til opgave 2. Der skal I læse og skrive. Og det er det samme. I skal til at starte med, hvis I læser det op for jer selv, sætter videoen på pause, læser det, og så efterfølgende skriver det hele ned i jeres hæfte med korrekte tegn. Så den første, det vil for eksempel være al-maktabu maksurun. Al-maktabu maksurun. Dhamma her, og dhammatain her. Når I er færdige med at gøre det, så fortsætter I videoen. Okay. Jeg vil lige gennemgå opgave 2 her. Al-maktabu maksurun. Dhamma, dhammatain. Al-mudarrisu jadidun. Dhamma, dhammatain. Al-qamisu wasikhun. Dhamma, dhammatain. اللبن بارد ضم ضمتين المسجد مفتوح ضم ضمتين الحجر كبير ضم ضمتين اللبن بارد والماء حار اللبن بارد والماء حار ضم ضمتين ضم ضمتين المهندس
جالس والمدرس واقف. ضمة ضمتين ضمة ضمتين. القمر بعيد. ضمة ضمتين. المنديل نظيف. ضمة ضمتين. Så når der er alif lam på, så er det bare et dhamma, der er ikke tanwin på. Og når der ikke er alif lam på i de her tilfælde, så er der tanwin. Hvis I lige retter nogle fejl, hvis I har nogen, og efterfølgende så vil jeg lige oversætte ordene. Hvis der er nogle ord, som I ikke forstår, så skal I skrive dem ned på dansk under det arabiske. Al-maktabu maksurun. Skrivebordet er i stykker. Al-mudarrisu jadidun. Læreren er ny. Al-qamisu wasikhun. Skjorten er beskidt. Al-labanu baridun. Mælken er kold. Al-masjidu maftuhun. Al-masjidu maftuhun. Moskeen er åben. Al-hajaru kabirun. Stenen er stor. Al-labanu baridun wal-ma'u harun. Mælken er kold, og vandet er varmt. Al-muhandisu jalisun wal-mudarrisu waqifun. Al-muhandisu, ingeniøren. Jalisun, ingeniøren er siddende. Wal-mudarrisu waqifun, og læreren er stående. Ingeniøren er siddende, og læreren er stående. Al-qamaru ba'idun. Månen er langt væk. Al-mindilu nadhifun. Lommetørklædet er rent. Opgave 3. Her der skal I tage ordene, der er givet i toppen, og indsætte dem på passende pladser. Så for eksempel, al-hajaru thaqilun. Stenen er tung. Hvis I lige til at starte med sætter videoen på pause, og laver det opgaven, som I kan. Og så fortsætter I efterfølgende. Jeg vil nu lige tage og oversætte ordene her. Og hvis der er nogle af tomrummene, som I ikke har kunnet udfylde, så kan I prøve at udfylde resten, efter jeg er færdig med oversættelsen. Jamilun, smuk. Wasikhun, beskidt. Maftuhun, åben. Harun, varmt. Thaqilun, tung. Khafifun, let. Al-hajaru, stenen. Al-babu, døren. Al-qamaru, månen. Al-waraqu, papiret. Al-mindilu, lommetørklædet. Al-labanu, mælken. Hvis I lige sætter videoen på pause og udfylder det, som I ikke har udfyldt endnu.
Og hvis I er færdige, så fortsætter I bare. Okay. Al-hajaru thaqilun. Al-babu maftuhun. Al-qamaru jamilun. Al-waraqu khafifun. المنديل وسخ. اللبن حار. حار. اللبن حار. Hvis I nu tager og fortsætter til side 16, næste side. Her på side 16 i opgave 4, der skal I tage passende ord, som I kender, og sætte dem ind her i de blanke felter. Så hvis I lige sætter videoen på pause og gør det. Og nu vil jeg så gennemgå den her opgave og komme med nogle ord, som man kan putte ind, hvis der er noget, som vi mangler. Al-mindilu nadhifun. Lommetørklædet er rent. Al-qalamu maksurun. Pen er i stykker. Al-ma'u baridun. Vandet er koldt. Al-masjidu qaribun. Moskeen er tæt på. Al-baytu ba'idun. Huset er langt væk. Al-mudarrisu waqifun. Læreren er stående. Al-waladu jalisun. Drengen er siddende. Her på side 16 i opgave 4, der skal I tage og udfylde de blanke felter med passende ord fra jer selv. Så hvis I lige sætter videoen på pause og gør det. Jeg vil nu tage og komme med eksempler på, hvad man kunne sætte ind. Al-mindilu nadhifun. Lommetørklædet er rent. Al-qalamu maksurun. Pennen er i stykker. Al-ma'u baridun. Vandet er koldt. Al-masjidu qaribun. Moskeen er tæt på. Al-qamaru ba'idun. Månen er langt væk. Al-mudarrisu waqifun. Læreren er stående. Al-waladu jalisun. Drengen er siddende. Al-hajaru kabirun. Stenen er stor. Al-kitabu qadimun.
الكتاب قديم. Bogen er gammel. الإمام جديد. إمام er ny. الكلمات الجديدة. Nye ord, som jeg har lært. القمر. Månen. Hvis der er nogle ord, som I ikke forstår her, så må I gerne skrive dem ned lige under det arabiske. القمر. Månen. جديد. Ny. قديم. Gammel. وسخ. Beskidt. نظيف. Rent. حار. Varmt. بارد. Koldt. صغير. Lille. كبير. Stor. مفتوح. Åben. مكسور. I stykker. ثقيل. Tung. خفيف. Let. جميل. Smuk. واقف. Stående. جالس. Siddende. Hvis I lige læser de her 4 igennem, så lige en pause og lige læser det her igennem. Så fortsætter efterfølgende. Når I er færdige med at læse det igennem, så vil jeg gerne have, at I lige sætter videoen på pause igen og skriver i jeres hæfte, hvorfor der er alif lam på her, hvorfor der ikke er her, hvorfor der er tanwin her, hvorfor der ikke er tanwin her. Det burde være let. Så I skal skrive, hvorfor der er tanwin på her, hvorfor der ikke er tanwin her, og hvorfor der er alif lam her, og der ikke er alif lam her. Så I skal skrive om alif lam og tanwin. Og en tredje ting, som jeg også skal skrive om, som er noget lidt nyt, det er, hvorfor der er shadda på her. Hvorfor står der najmun, en stjerne? Og her, hvorfor står der an-najmu, og ikke al-najmu? Hvorfor er det an-najmu? Så hvis I sætter videoen på pause, og så fortsætter efterfølgende. Okay. Til at starte med, der er tanwin på her, najmun, en stjerne. Najmun, der er tanwin på her, fordi at det her ord, det er ubestemt. Det her navneord, den her ism, den er ubestemt. Og her der er der ikke tanwin. Der er bare en dhamma. Og det er fordi den er bestemt. Der er kommet alif lam på, som man kan se. Og alif lam gør jo navneord bestemte. Og med hensyn til nun, det er jo et solbogstav. Den kommer fra spidsen af tungen. Nun. Og når det er, der er alif lam foran et solbogstav, så skal man ignorere lam og sætte shadda på solbogstavet. Så man skal ignorere lam og sætte shadda på solbogstavet. Så det bliver an-najmu, og ikke al-najmu, men an-najmu. Og de samme regler gør sig gældende i de resterende 3 her. Rajulun, ar-rajulu. Dikun, ad-diku. Der skal være dhamma på her.
طالب. الطالب. Hvis I så tager og fortsætter til side 17. Her på side 17, der skal I til at starte med at sætte videoen på pause, og så læse det her igennem. Og så fortsætter I, når I er færdige med det. Jeg vil nu læse det her igennem og oversætte det. Hvis der er nogle ord, som I ikke forstår, så må I gerne skrive dem ned på dansk under det arabiske. Og I skal gentage det, som jeg siger på arabisk, for at forbedre jeres udtalelse. النجم بعيد. النجم بعيد. Stjernen er langt væk. الرجل واقف. Manden er stående. السكر حلو. Sukkeret er sødt. الطالب مريض. Den studerende er syg. Eller studenten er syg. الديك جميل. Hanen er smuk. الدفتر جديد. Hæftet er nyt. التاجر غني. Forretningsmanden er rig. الدكان مفتوح. Butikken er åben. الولد فقير. Drengen er fattig. التفاح لذيذ. Æblet er lækkert. الطالب طويل والمدرس قصير. Studenten er høj, og læreren er lav. Okay, her i opgave 1 til at starte med, hvis I tager og læser det igennem herfra, herned til. Så hvis I lige sætter videoen på pause, så gør det. Og når I er færdige med det, så skal I skrive alle tegnene på de her ord her. Så ligesom før, al-babu, der kommer dhamma på. Fordi der er alif lam på, det er bestemt. Og hvis der ikke var alif lam på, så havde der været tanwin på, så havde der været dhammatain på. Men udover det, så er der en ting, der er lidt nyt i den her opgave. Det er, at I skal også kunne kende forskel på månebogstaverne og solbogstaverne. Så al-babu. Ba, det er et månebogstav. At-tajiru. Der er dhamma på ra. Det ved I godt, fordi der er alif lam på. Det er bestemt. Og så at-tajiru. Der kommer også shadda på ta, fordi det er et solbogstav. At-tajiru. Og hvordan ved I, at det er et solbogstav? Det ved I, fordi at ta, det kommer fra spidsen af tungen. Man bruger spidsen af tungen til at sige ta, bogstavet ta. Hvorimod ba, det kommer ikke fra spidsen af tungen. Det kommer mere fra ba, det kommer mere fra læberne. An-najmu, solbogstav, shadda på. Al-qamaru, qaf, det kommer ikke fra spidsen af tungen. Det er et månebogstav. Det kommer fra halsen af qaf. Så der er ikke shadda på. Ad-diku, shadda på dal. Al-ma'u, ikke nogen shadda på mim. As-sariru, shadda på sin. Al-baytu, ikke noget shadda på ba. Al-masjidu, ikke noget shadda på mim. Al-rajulu,
الرجل شدة på را. السكر شدة på sin. الورق ikke noget shadda på waw, fordi det er et månebogstav. Så når det kommer til alle huruf shamsiyya, alle solbogstaverne, så er der shadda på. Og når det kommer til alle huruf al-qamariyya, månebogstaverne, så er der ikke shadda på. Og man kan huske det på al-qamar, måne, der er ikke shadda på qaf. Al-shams, sol, der er shadda på shin. Og måden I husker det på, faktisk, det er ikke fordi man skal sidde og memorere alle månebogstaverne og alle solbogstaverne. Hvis det ikke allerede er kommet naturligt, så vil man efterhånden bare, man automatisk naturligt udtale ordet med shadda på, når det er et solbogstav. Det er alle bogstaverne, der kommer fra spidsen af tungen. Her i opgave 2, der skal I bare sætte passende ord ind på felterne her. Og det er ord, som I kender. Så hvis I bare lige sætter videoen på pause og gør det. Vi vil nu gennemgå opgave 2 her og komme med ord, som man kunne vælge at sætte ind. التاجر غني. التاجر غني. Forretningsmanden er rig. السكر حلو. السكر حلو. Sukkeret er sødt. الطالب مريض. الطالب مريض. Studenten er syg. التفاح لذيذ. التفاح لذيذ. Æblet er lækkert. Æblet er lækkert. الرجل طويل. الرجل طويل. Manden er høj. الولد قصير. الولد قصير. Drengen er lav. Hvis I nu fortsætter til side 18. Side 18. Til at starte med er der en opgave. Som I kan se, så er der 2 kolonner. I skal tage og forbinde ordene fra de 2 kolonner. Så hvis vi tager den første for eksempel. At-talibu. Hvilket ord passer bedst sammen med at-talibu? Er det maftuhun? Nej. Det der passer bedst med at-talibu, det er maridun. Studenten er syg. Så det I skal gøre, det er, at I laver en streg fra at-talibu over til maridun. Og hvis I så lige sætter videoen på pause, og så gør det samme med de resterende ord. Når I er færdige, så skal I fortsætte. Hvis der var i tilfælde af, at der var nogle ord, som I ikke lige kunne lave, så vil jeg lige oversætte ordene, der står her. At-talibu, studenten. Ad-dukkanu, butikken. At-tufahu, æblet. Al-ma'u, vandet. Al-hajaru, stenen. Al-qalamu, pennen. Ladidun,
lækkert. Maksurun, i stykker. Thaqilun, tung. Maftuhun, åben. Maridun, syg. Harun, varm. Så hvis I lige sætter videoen på pause igen, og laver streger mellem de ord, som I mangler, hvis I mangler nogen. Og så fortsætter efterfølgende. Okay, jeg vil nu komme med løsningen til den her opgave. At-talibu skal forbindes med maridun. At-talibu maridun. الدكان مفتوح. التفاح لذيذ. الماء حار. الحجر ثقيل. القلم مكسور. الكلمات الجديدة. Nye ord. Jeg vil lige sige, hvad de betyder på dansk, og så vil jeg læse dem op på arabisk. Hvis der er nogle ord, som I ikke forstår, så skal I skrive dem ned under det arabiske på dansk. Og hvis I lige gentager det, jeg siger på arabisk, for at forbedre jeres udtalelse. Sødt. Hulvun. Syg. Maridun. Butikken. الدكان. rig. Ghaniyun. Og der skal være en shadda på ja. Høj. Tawilun. Fattig. Faqirun. Lav. Qasirun. Æblet. At-tuffahu. Der skal være en shadda på ta. Faktisk, hvis I lige hvis der er nogle ord, som I ikke kunne herfra, så skal I lige sætte videoen på pause og skrive dem alle sammen ned i jeres hæfter. Og efterfølgende så skal I gå over til side 19. Side 19 omhandler al-hurufu al-qamariyatu wal-hurufu al-shamsiyatu. Hvis vi starter med al-hurufu al-shamsiyatu, med solbogstaverne. Så side 19 den omhandler månebogstaverne og solbogstaverne. Og vi starter her med solbogstaverne. Det der er vigtigt at vide med hensyn til solbogstaverne, det er at hvis der er 28 bogstaver i det arabiske alfabet, 14 af dem er solbogstaver, og 14 af dem er månebogstaver. Det der er vigtigt at huske på i forhold til solbogstaverne, det er at det er alle de bogstaver, der kommer fra spidsen af tungen. Så jeg vil lige læse dem op. Hvis I lægger mærke til det, så I skal lægge mærke til, at hver eneste bogstav, jeg læser her nu, det vil komme fra spidsen af tungen. Ta, fa, dal, zal, ra, za, sin, shin, صاد ضاد طاء ظاء لام نون. Så hver eneste solbogstav
Det kommer fra spidsen af tungen. Og en anden ting, der er vigtigt, når det er, at man har et ord, der starter med et solbogstav, som skal gøres bestemt, det er, at der skal shadda på solbogstavet. Altså vi ved i forvejen, hvis vi tager ordet tajirun, en handelsmand, hvis vi skal gøre det bestemt, vi kender allerede reglen i forhold til, at vi skal sætte alif lam foran, og tanwin skal fjernes, så den dhamma er tilbage. Men udover det, så hvis det er, at ordet starter med et solbogstav, så skal der også shadda på, på, på bogstavet, som i det her tilfælde, der shadda på ta. Og når det er, der er alif lam foran et ord med shadda på, så lam den skal man ignorere. Så lam bliver ignoreret i alle de her tilfælde her, hvor ordet starter med et solbogstav. Så måden man læser det på, det er at-tajiru, at-thawbu, at-diku, at-dhahabu, at-rajulu, at-zahratu, at-samaku, at-shamsu, at-sadru, at-dayfu, at-talibu, at-dhahru, al-lahmu, al-najmu. Det her, det er solbogstaverne. Al-hurufu shamsiyya. Så skal vi videre til al-huruful qamariyya. Månebogstaverne. Det er de resterende 14 bogstaver. Og det, der kendetegner dem, det er, at de kommer ikke fra spidsen af tungen. Så vi lige læser den op. Hvis I lægger mærke til, at hver eneste bogstav, jeg læser, det kommer ikke fra spidsen af tungen. Hamza. Ba. Ba, der bruger man læberne. Jim. Ha. Fra halsen. Kha. Ain. Rein. Fa. Qaf. Kaf. Mim. Waw. Ha. Ja. Og når det kommer til månebogstaverne, så skal lam udtales. Hvis vi tager ordet her, eller hvis vi, babun, dør, en dør. Når babun skal gøres bestemt, så ved vi allerede, at tanwin skal fjernes. Der skal ikke være dhamma tegn, men et dhamma på i stedet for, og så skal der sættes alif lam foran. Når der er alif lam foran noget, så kan der ikke være tanwin på til sidst. Og måden man læser det på, det er bare al-babu, al-jannatu, al-himaru, al-abu. Der skal være sukun på lam og fatha på hamza her. Al-khubzu, al-ainu, al-ghada'u. Og læg mærke til, at man siger ikke al-ghada'u, man siger al-ghada'u. Lam det udtales, som der er en sukun på, i modsætning til solbogstaverne, hvor man ignorerer lam. Al-famu, al-qamaru, al-kalbu, al-ma'u, al-waladu, al-hawa'u, al-yadu. Jeg vil nu gennemgå, hvad ordene betyder på dansk, hvis vi starter med de ord, der begynder med månebogstaverne. Hvis der er nogen af ordene, som I ikke forstår, så skal I skrive betydningen ned på dansk,
under det arabiske. Al-abu, faren. Al-babu, døren. Al-jannatu, haven. Al-himaru, æslet. Al-khubzu, brødet. Al-ainu, øjet. Al-ghada'u, frokosten. Al-famu, munden. Al-qamaru, månen. Al-kalbu, hunden. Al-ma'u, vandet. Al-waladu, drengen. Al-hawa'u, luften. Al-yadu, hånden. Hvis vi så tager ordene, der begynder med et solbogstav. At-tajiru, handelsmand. Al-thawbu, ja, thawben. Hvad kalder man det for på dansk? En kjortel måske, eller kjortlen. Ad-diku, hanen. Al-dhahabu, guldet. Al-rajulu, manden. Al-zahratu, blomsten. Al-samaku, fisken. Al-shamsu, solen. Al-sadru, brystet. Al-daifu, gæsten. Al-talibu, studenten. Al-dhahru, ryggen. Al-lahmu, kødet. Al-najmu, stjernen. Hvis I så går videre til side 20. På side 20, der skal I læse de her ord igennem. Og I ved jo allerede godt i forvejen, at alif lam det gør ting bestemte, og når ting er bestemte, så skal der ikke tanwin på til sidst. Det I skal i den her opgave, det er, at I skal læse ordene igennem, og efter det er, at I har læst den, så skal I sætte videoen på pause og skrive alle ordene ned. Og I skal ikke koncentrere så meget om det sidste tegn, om det er dhamma eller dhammatan på til sidst, det ved I godt i forvejen. Det I skal koncentrere om i den her opgave, det er shaddaen. Så I skal huske at sætte shadda, når det er et ord starter med et solbogstav, og I skal lade være med at sætte shadda. I skal undlade at sætte shadda, hvis det er, at ordet starter med et månebogstav. Og ud over det, når der I skriver de her ord ned i jeres hæfte, så hvis der er nogle af ordene, så skal I faktisk også skrive betydningen ned på dansk under de arabiske ord. Så hvis I sætter videoen på pause og gør det nu. Jeg vil nu gennemgå, hvad ordene betyder. Hvis der er nogle af ordene, som I ikke kender betydningen af, som I ikke har skrevet ned i forvejen, så skal I lige skrive dem ned, dem I mangler. Og udover det, så vil jeg gennemgå, hvilke ord, der starter med et solbogstav, og hvilke ord, der starter med et månebogstav, så I også kan rette det til,
med hensyn til at placere shaddaen korrekt. Al-Baytu. Ba er et månebogstav, der skal ikke shadda på. Al-Baytu betyder huset. Ad-Diku, hanen. Dal er et solbogstav, der skal shadda på. Al-Mudarrisu. Mim er et månebogstav, der skal ikke shadda på. Læreren. Så huset, hanen og læreren. Al-Babu, døren. Ba er et månebogstav, der skal ikke shadda på. At-Talibu, studenten. Ta er et solbogstav, der skal shadda på. As-Sukkaru, sukkeret. Sin er et solbogstav, der skal shadda på. Ad-Daftaru, ad-Daftaru. Dal er et solbogstav, der skal shadda på. Al-Akhu, Hamza er et månebogstav, der skal ikke shadda på. Ar-Rasulu, Ra er et solbogstav, der skal shadda på. Så vi har sukkeret, as-sukkaru, sukkeret, ad-daftaru, hæftet, al-akhu, broren, ar-rasulu, budbringeren. Al-wajhu, ansigtet. Waw er et månebogstav, der skal ikke shadda på. As-sadiqu, sad er et solbogstav, der skal shadda på. Al-Qur'anu, qaf er et månebogstav, der skal ikke shadda på. As-salatu, sad er et solbogstav, der skal shadda på. Al-Ka'batu, kaf er et månebogstav, der skal ikke shadda på. Så vi har al-wajhu, ansigtet, as-sadiqu, vennen, as-sadiqu, vennen, og al-Qur'anu, Koranen, as-salatu, bøn, al-Ka'batu, Kabaen, ar-ra'su, hovedet, og ra, det er et solbogstav, der skal shadda på. Al-isba'u, fingeren. Hamza er et månebogstav, der skal ikke shadda på. As-sabun, sad er et solbogstav, der skal shadda på. Og det betyder sæben. Al-dhufru, neglen, som en fingernegl for eksempel. Og dha er et solbogstav, der skal shadda på. Al-fajr, fa er et månebogstav, der skal ikke shadda på. Al-dhuhr, og dha er et solbogstav, der skal shadda på. Al-asr, asr, ain er et månebogstav, der skal ikke shadda på. Al-maghrib, mim er et månebogstav, der skal ikke shadda på. Al-isha, ain er et månebogstav, der skal ikke shadda på. Så er vi færdige med kapitel 3. Alhamdulillah. Og så er det videre til kapitel 4. Inshallah.